Vi er i dag rykket ud fra Go Esbjergs redaktion, og vi sidder her ved Liselotte i hendes stue. Og Liselotte har jo nok oplevet det, som må være enhver mors mareridt. Liselotte, du mistede din søn i det meget omtalte tredobbelt drab på Frederiksberg. Ja. Som mor, prøver du at beskrive, hvad der var, der får igennem hovedet, da du får den her besked? Jamen, først så kom politiet og bankede på, og jeg troede, at, at Philip han var efterlyst. Og siger til dem, er det Philip? Og så siger de ja, og sætter sig ned i sofaen. Og så vidste jeg bare, at den var ikke god, den der. Og jamen, jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. De sagde, at han havde været udsat for en forbrydelse, og at han var død. Og så slukkede alle lamper bare. Det var ligesom om, at jeg gik i chok. Mm. Forståeligt. Så. Hvad er det næste, du kan huske i forhold til, hvad politiet der er der? Jamen det var, at jeg ville bare gerne have, at de skulle gå, så jeg kunne komme til at snakke med min familie. Mm. Ja, okay. Der er selvfølgelig gået en hel del ting forud i forbindelse med alt det her. Hvis du sådan skulle prøve at beskrive lidt omkring Philips barndom. Jamen, Philip har altid været sådan lidt en grænseløber, hvis man kan sige det på den måde. Han skulle prøve grænser af med alt, og troede ikke på, hvad de voksne de sagde, og kunne ikke blive rig på andres erfaringer. Mm. Han skulle prøve alt bare i en krop. Og han lærte egentlig heller ikke af sin egen fejltagelser og sådan noget. Vi gik nogle gange de samme fejl flere gange. Hvad kunne det være for eksempel? Altså, nu tænker jeg på i Esbjerg, hvis jo. Du tænker tilbage. Jo, men bare noget så simpelt som da han gik i børnehave. Han hoppede ned fra legetårnet og bed sig selv i tungen, og det gjorde han mange gange. Mm. Og han ikke fandt ud af, at det var fordi han hoppede, at han bed sig selv i tungen. Mm. Og så da han blev ældre, i forhold til hans ungdom og i forhold til vennerne i Esbjerg? Jamen, han løb jo ind i de forkerte. Det gjorde han altid. Han var god til at finde de lidt mere spændende venner. Og når du siger spændende, så er det med stor situationstegn. Ja. Mm. For eksempel i forhold til de venner, vi også har snakket om lidt tidligere. Jamen altså, vi boede ude i Kvaglund. Og han havde mange venner derude, som måske havde nogle fikse idéer. Philip var heller ikke selv uden for nummer, altså han var også meget opfindsom og fandt på en hel masse. Så det var en udfordring for politiet, hvis man kan sige det på den måde. Det må det også have været som familie, og ikke mindst som mor. Ja, det var meget. Mm. Hvad gjorde I egentlig som familie for at prøve på at få hjulpen Philip på rette vej? Jamen, jeg kontaktede kommunen, det gjorde jeg allerede, da han var 5 år. Fordi jeg kunne mærke, at den ikke var helt god. At han ikke var som de andre drenge. Og så skulle vi jo have noget hjælp og blev henvist til børnesyk. Og kunne ikke få noget hjælp, før der var stillet en diagnose. Og da der så var stillet en diagnose, så kom han i specialklasse og på specialfritidshjem. Hvad lød diagnosen på hende? ADHD. Mm. Hvad tænker du i dag, når du sådan, i forhold til, da I kom ind i det system? Jamen, jeg tænker, at måske så skulle jeg have banket lidt hårdere i bordet, eller at de skulle have grebet tidligere ind. Men vi blev jo bare som familie punket med, at det var vores skyld i stedet for, jo ikke også? Så du oplevede det egentlig ikke som et, hvad kan man sige, et samarbejde med Esbjerg Kommune? Nej, mm. Det gjorde jeg ikke. Hvad så i teenageårene? Jamen, der blev han rigtig svær. Fordi at han blev, jo ældre han blev, jo mere opfindsom blev han. Og søgte mere og mere spænding. Så de ting, han havde lavet, som måske startede som drengestreger, de udviklede sig jo til at være nogle lidt tungere ting, jo. Er det svært for dig at tænke tilbage på? Hvad siger du? Er det svært for dig at tænke tilbage på? Ja, det synes jeg, det er. Men jeg vil faktisk hellere have tumlet med det, end jeg vil have mistet ham. Jeg også. Mm. Ja, det er klart. Det er klart. Nu er du så lidt inde på, at han var grænsesøgende. Altså det vil sige, at han ikke var Guds bedste barn, hvis man kan sige det sådan. Hvad var det, han røg ind i, for eksempel? Altså i forhold til
til da han var her i Esbjerg, inden han flyttede videre? Jamen, det er jo noget knaldertyveri, og han har også solgt noget has, og han har været i slåskampe, hvor han stak en kniv i låret på en dreng, og sådan nogle ting. Mm. Okay. Nu gik det jo meget drastisk til, og du mistede sådan set Philip. Det har så også gjort, at du har begået en bog, der kommer nu her den 11. april. Ja. Som hedder Jeg klarer mig, mor. Ja. Fortæl lidt om, hvad det er, du gerne vil med den her bog. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at fagfolk og de unge mennesker måske tager ved lære af, hvad vi har været igennem. Så de måske støtter og hjælper familier, i stedet for de unge mennesker, de bliver lidt forskrækket. Så de passer på sig selv. Og hvad med selve overskud til bogen? Der ved jeg, der har du gjort dig nogle helt specielle tanker i den forbindelse også. De går til en forening, der hedder Head-On, som hjælper unge mennesker ud af kriminalitet ved hjælp af bolig og psykolog og hvad de ellers har brug for. De ting, som det offentlige ikke hjælper med. Okay. Hans morder, han blev jo idømt livsvarigt. Ja. Hvordan og hvorledes tænker du om ham i dag? Ham tilgiver jeg aldrig. Det gør jeg ikke. Det, han har gjort, det er utilgiveligt. Og det, du ville ønske, man kunne have gjort tidligere i forhold til Philip? Jamen, det var jo, at de skulle have brugt nogle flere ressourcer på ham, da han var mindre. Fordi at de endte jo alligevel med at bruge mange millioner på ophold. Fordi at han skulle på lukkede institutioner og sådan noget. Så hvis de havde brugt nogle af de midler på at sørge for at hjælpe ham. For eksempel i hjemmet, da han var mindre, så vi alle sammen havde fået den støtte, vi havde brug for. Så tror jeg måske, at han havde lært det noget før. Mm. Så dit håb nu her med bogen, der kommer på gaden snart, det er simpelthen et spørgsmål om både at fagfolk og selvfølgelig også unge mennesker i hele landet får øjnene lidt mere op for, hvor galt det egentlig kan gå. Ja. Mm. Og jeg håber, at fagfolk de griber fat i, i børnene, når de kan se, at de er på afveje. Mm. Og også i forældrene. Mm. Fordi som familie, der fik I ikke 100% den opbakning, du egentlig havde håbet på. Vi fik ingen redskaber overhovedet til, hvordan vi skulle gribe det an. Mm. Det gjorde vi ikke. Det var det, jeg søgte fra starten af, og vi blev sendt på familieværkstedet, og det var mest spørgsmål om, hvad jeg selv tænkte. Og jeg havde jo ikke svarene, fordi det var derfor, jeg var kommet ned til dem jo ikke også. Ja. Så redskaberne kunne du godt have haft brug for noget før? Ja. Jeg ved godt, der ikke følger en brugsanvisning med på børn, men når man står med et barn med en diagnose, så må der være nogle redskaber, man kan få med sig på vejen. Ja, okay. Nå, Liselotte. Så er bogen snart på gaden. Ja. Mm. Hvad har det betydet for dig egentlig, hele den proces? Jamen, selve processen har været en form for terapi, hvor jeg har været igennem både gode stunder og svære stunder og hele forløbet, som jeg jo nærmest ikke kunne huske. Altså, du har genoplevet? Ja, jeg har genoplevet det hele, og det har været rart for mig at gå det igennem, faktisk. Også hårdt. Men, ja, det må det have været. Men det har hjulpet. Så det har været sundt nok? Ja. Selvom det har været svært? Ja, det tænker jeg. Ja. Og så er det her, Philip, han. Ja. Det er hans have. Det er hans lille have? Ja. Hvor tit er I heroppe? Jamen, jeg er her en gang i ugen. Hmm. Det sætter jeg sådan lidt som værende vigtigt. Om sommeren er det måske mere, fordi der holder blomsterne ikke så godt og sådan noget. Hmm. Men det skal se ordentligt ud. Liselottes fortælling er udgivet på Vilhelm Forlaget og skrevet af Laura da Silva. Der er reception den 13. april kl. 16 i Esbjerg Bingo Klub. Og så er det vigtigt for os at hilse fra Liselotte og så sige, at alle er velkommen.